altså, hvad går vi og laver, og hvad går her og laver? Altså, ja, jeg er begyndt at gå i motionscenter der. Det er fordi, hjemme i vores kommune herovre, hen i sportshallen i en kælder, der har de en masse fine forkromet maskiner, som de sidder og hiver og sveder i herovre. Og, ja, og jeg tøs, at det er helt sjovt at prøve sådan en motionscykel, det tøs jeg. Jeg tøs, at det er helt sjovt at prøve sådan en motionscykel, det tøs jeg. Jeg tøs, at det er helt sjovt at prøve sådan en motionscykel, det tøs jeg. Men, det er nu alt, fordi den siger ret møg, når en kjørn tur og sådan en, well. Ja, så har jeg lige haft et job, ikke? Det er altså job og job, bob. Det er sådan en lille 30-dages ansættelse, ikke? Med et firma, der hedder Samfundstjenesten, ikke? Ja, men det er altså lige stoppet, ikke? Og så har jeg så... Altså, jeg skal ikke rigtig lave noget, altså. Eller det har jeg. Jeg laver noget hele tiden, ikke? Altså, man skal være arbejdsom, ikke? Eller så... Ja, så... Hvem har du hørt noget med det her Volkswagen, og gør? Nå, har du hørt at finde en bil? Nej. Nå, nå. Det er sådan ikke... Tillykke med det, der er bænne i Volkswagen. Det er en fin firma. Ja. Hey, skal de sidde der, mens vi laver det her? Ja. Yeah. Hvad har gavn og lavt? Jamen altså, jeg har jo dyrket mine kartofler. Ikke, at der er mand og penge i det længere, men det er jo sådan en gang nu. Det skal jo løbe af noget også. Og om det der er en smart lille ordning, du har lavet ude med de der polakker ude i landet. Jo. Det minimerer jo udgifterne, ikke? Ja. Ja, dem har vi rent løbet i her. Det er vores daglige. Det ser jo jord med en som stadig. Altså, hvis de bor ja, helt altså, over... Altså, det er vores dag. Ja, så går det rundt. Så er det nemt. Så er det til at registrere dem. Så kommer skat og moms. Men det er sådan altså, at kartofler primært... Men der er noget, siger. Det er vores daglig, blev det så. Vi skal lave mad til mad sammen. Det blev så, det er vores daglig. Nå. Jeg tror lige, jeg går ud og puster griser.